Hej alle sammen, det er Simon, fysioterapeut fra Nordsjælland Sportsfysioterapi. Som I måske ved, så for 7 uger siden, så kom jeg til skade med min biceps og rev den over og blev opereret. Og derfor så har jeg ikke måttet belaste min arm i 6 uger. Og dertil så var jeg nødt til at bruge noget udstyr, der kunne gøre, at jeg kunne få noget muskelmasse på min arm. Når man skal have øget sin muskelmasse, når man ikke må belaste sin arm, så kan det være nødvendigt at bruge noget udstyr. Og i det her tilfælde, så har jeg brugt okklusionstræning til at få øget min muskelmasse, uden at jeg har måttet belaste min arm. Og måden man gør det på, det er, at faktisk så, hvis man sætter de her manchetter på armene, så selvom man ikke belaster, så hvis man har det på i 5 minutter af gangen, uden at belaste armen, så stimulerer man simpelthen til hypertrofi i armen, altså muskelvækst. Man kan også senere, som jeg sådan løbende har gjort, da jeg fik det bedre, brugt håndvægte som yderligere stimulation. Man kan sige, når man bruger okklusionstræning, så kan man faktisk træne med helt ned til 20-40% af ens max. Så man kan virkelig belaste sin muskel hårdt, uden at tage tunge vægte i brug. Når man bruger okklusionstræning, så kan man bruge forskellige slags udstyr. Man kan både bruge, hvor man bare spænder til med en clips, men så kan man også bruge det her fancy udstyr, hvor man kan skrue op. Så kan man simpelthen pumpe tryk op, og jeg skal cirka have den på de her 90 mm kviksølv, for at lukke, man kan sige, man lukker af for tilbageløbet af blod, men har stadig mulighed for at få blod ud til armen. Og så kan man simpelthen træne med ret lav vægt, men stadig få den muskeltilvækst, som man egentlig ønsker. Og man starter med at køre 30 repetitioner i sit første sæt, og så kører man nogle flere sæt, hvor man kører færre gentagelser, men holder simpelthen trykket i manchetten. Og så kan man simpelthen øge sin muskelvækst uden at belaste armen alt for tungt. Og i mit tilfælde, hvor jeg næsten ikke må løfte noget, og har brug for at få min muskelmasse tilbage, så er det en mega god idé. Generelt efter operationer, så kan man over hele kroppen, både på ben og på arme, bruge okklusionstræning til sin genoptræning i den første periode, når man har været immobiliseret, hvis man har fået et nyt korsbånd, generelt fået en operation, hvor man ikke har måttet belaste i noget tid. Så det udstyr, det kan man også bruge nede hos os. Så hvis det lyder som noget for dig, eller hvis det har fanget din interesse, hvis du kender nogen, som har mistet muskelmasse efter operationen, eller har så ondt et sted i kroppen, at de faktisk ikke kan belaste deres led, sådan så de ikke kan belaste deres muskler, så kan det her okklusionssystem være en rigtig god løsning.